Hvis man ikke ved bedre, så ligner det her en helt almindelig Toyota Yaris. Men hov, der er jo noget galt. Den nye Yaris, den der hybrid og den lille 1 liter og 1,5, de fås jo slet ikke med 3 døre. Det her, det er nemlig GR Yaris, og det er et helt, helt andet væsen. Det her, det er nemlig en lille racerbil. Måske du kan huske, at Toyota allerede for 3 år siden lavede sådan en limited edition, altså en begrænset udgave af den, der hed GRMN Yaris. Og det her, det er så opfattet som efterfølgeren. Men den her, den er ikke begrænset. GR Yaris, den kan du købe lige så tosset, som du vil. Forskellen, den ligger på rigtig mange punkter i forhold til den almindelige Yaris. Det har helt sikkert ikke været billigt at lave GR Yaris. Næsten alt er forskelligt. Den deler nogle ganske få ting som sidespejler og antennen med den almindelige Yaris. Og det er stort set det, der er at sige af karosseriet. Det er næsten 10 cm lavere, 6 cm bredere og 6 cm mere mellem akserne. Så har den et helt nyt firehjulstræk, sportsfirehjulstræk og ikke mindst verdens stærkeste 3-cylindrede motor. En 1,5'er med 261 hestekræfter. Den her lille 3-cylindrede motor, som ligger her under aluminiums motorhjelm, det er altså et lille vidunder. 1,5'er altså lagt på 3 cylindre, så 500 kubik per cylinder. Og det er altså noget, ingeniører anser for det absolut bedste. Langt over 300 Nm koblet til en 6-trins manuel gearkasse. Og så er det her altså en motor, som næsten kan indgå i rallymesterskaberne, fordi det er egentlig grunden til, at GR Yaris den eksisterer. Det er fordi, man homologerer til WRC, altså World Rally Championship. Og der skal altså nogle solide varer til, som kan holde til noget. Og det kan den her nye 1,5'er virkelig. Og hvis du ikke allerede har bemærket det på de Yaris'er, der fiser rundt bag ved mig, jamen så er jeg taget til FDM Sjællandsringen, fordi det her, jeg skal afprøve den nye GR Yaris for virkelig at se, hvad den kan. Og så bagefter, så triller jeg altså ud på den almindelige landevej for at se, hvad man får ud af den der. Og det her, det lugter lidt af en vild oplevelse. FDM Sjællandsring, det er en lille, kort, kompakt bane med nogle ret så drilske sving. Og i dag, så er den jo altså vundet. Og det hjælper jo ikke de fleste sportsvogne noget. Og det her, ja, det skal jo altså opfattes som sportsvogn. Det gør jeg i hvert fald. Med al den her fugt, så er det jo fantastisk at have et firehjulstræk at drille rundt med. Men alligevel så er der altså nogle rigtig lumske sving her på banen. Til at hjælpe med det, jamen så kan jeg jo sætte firehjulstrækket over i track mode. Fordi så ændrer fordelingen af kræfterne sig. Fra at være 60% foran til 40% bagved, så har jeg nu 50-50. Og det kan jeg jo ændre yderligere faktisk i sportsprogrammet, så jeg får 70% af kræfterne til at ligge om på baghjulene. Og det vil sige, sådan en sving som det her, hvor undervognen virkelig skal arbejde, og hjulene, altså dækkene, de skal virkelig bide, for at vi ikke ryger af. Der er kraftfordelingen bare en fornøjelse, og en kæmpe stor hjælp. Motoren og køreegenskaber, de to ting, de imponerer mig voldsomt herinde på banen. Motoren nok mest af alt. Verdens kraftigste 3-cylindrede motor. Altså, jeg har aldrig prøvet noget lignende. Det her, det er et lille 3-cylindrede turbomonster. Jeg er så vildt imponeret. Gearkassen måske ikke helt så imponeret. Det er faktisk lidt problem nogle gange lige at ramme det rigtige gear, når det skal gå rigtig hurtigt. Og det skal det altså herinde på banen. Men i hvert fald, det her, det vil være en født track day bil for mange. Og selv sådan en våd bane som den her, så er det her kanon underholdning. Men hvordan den så opfører sig på almindelig vej, hvor den Yaris GRMN, altså den der limited edition, der var for 3 år siden, det var altså ikke en rigtig hverdagsbil. Den var simpelthen ikke nem at bruge. Den var stenhård. Der håber jeg jo lidt på noget andet her med den nye Yaris GR. Nu er jeg kommet ud på almindelig landevej, væk fra banen, hvor sådan en bil her nok kommer til at bruge den meste af sin tid sammen med sin ejer. Men før jeg lige når til, hvordan jeg synes, den kører herude, så lige tilbage til, hvad er det her egentlig? Og hvorfor laver Toyota sådan en bil her? Det er så højst usædvanligt at lave biler som den her, som er så langt fra der, hvor bilen egentlig startede. Altså med en almindelig Yaris. Fordi det er sindssygt dyrt. Og hvor meget bliver det så? Ja, vi har faktisk ikke prisen endnu.
Men hvis den gamle GAMN, altså den der første Yaris fra, med power fra 2017, er noget at dømme efter, og de tyske priser, jamen så er vi et sted mellem 400.000 og 500.000 kroner. Og det lyder jo vildt skræmmende. Men gør jeg det op i hestekræfter per krone, og hvad der ligger til grund for den her bil, jamen så synes jeg, der er grund til at se ganske anderledes på tingene. Fordi med 261 hestekræfter, forholdsvis få kilo at slæbe rundt på, jamen så kan den her sagtens gøre det onde ved en Golf GTI. Uden problemer. Altså selvfølgelig en noget mindre bil, men langt, langt mere hardcore. Og nu sagde jeg jo, at det her er jo ikke bare en Yaris, altså. Og det er det faktisk ikke, fordi den er sammensat af to platforme, den her. Halvdelen, det er Yaris platform. Den anden halvdel, det er platform fra Corolla og CHR. Altså en dyrere platform. Og det er bare en af de ting, der er med til at gøre den her bil til noget helt andet end en almindelig Yaris. Selvfølgelig også til en dyrere bil. Men herude på vejen, for at vende tilbage til det der med, hvordan tingene er, den kører. Altså, du godeste, det her, det er en gråværsdag, kedelig 1. december. Altså, hvor man virkelig bliver trist til mode af vejret. Men hold op, det her, det er noget af det sjoveste, jeg har kørt i år, hvis ikke i flere år. Altså, og jeg har for eksempel også kørt tidligere på året Supra med 2 liters motoren. Men det her, det er sjovere, det her. Det er vildt, hvad Toyota har fået ud af den her bil. Selve motoren, altså, den er til at forelske sig i. Da vi gik rundt ude på banen og sådan kørte vores omgang, ja, der kom der en hen og spurgte, ja, den er der 4-cylindrede, ikke? Nej, den har 3-cylindrede. Han rynkede på næsen, fordi nej, 3-cylindrede, det går simpelthen ikke. Men man skal lade være med at have den holdning, og man får en helt anden holdning, når man kører den nye GR Yaris, som jeg konsekvent kommer til at kalde Yaris GR. Det er altså lidt svært at finde ordentligt. Men det her, det er simpelthen fantastisk. Det her firehjulstræk, som jeg allerede har snakket om, kører det over i sport, og du får næsten en baghjulstrækker, og den opfører sig virkelig sådan. Altså, det er fænomenalt, hvor meget man kan omstille i køreegenskaberne alene ved hjælp af det firehjulstræk. Den, jeg kører i her, det er faktisk en ret almindelig udgave. Den har den af de to pakker, der hedder Convenience-pakken. Og det er den, der tilfører noget luksus, som JBL-lydanlæg, head-up-display, ting som det, altså som er luksus. Men på banen, der prøvede jeg også faktisk den, der har circuit-pakken, altså banepakken, med Thorsen differentiale forbag, og det godeste, det bliver bare endnu vildere. Hvad den pakke kommer til at koste, ja, det er altså så heller ikke klar over, men den gør en verden til forskel. Og hvis man er kørefokuseret, hvis man er entusiastisk, jamen, så er det jo bare den, man vælger. Altså, jeg vil dog sige, efter også hvis man har tæsket den her godt igennem i sportindstillingen ude på banen, hvor det så er 70% kræfterne til bagaksen, altså, der vil jeg jo heller ikke være ked af det. Men så det der med, hvordan fungerer den her i hverdagen? Den der Yaris, jeg snakker om, GRM inden fra 17, det var en hård banan, ikke en hverdagsbil. Men den her, jeg sværger, du kan næsten ikke mærke forskel på den her og sådan en almindelig Yaris, når du sådan trisser rundt på landevejen, på motorvejen. Lidt mere støj måske, ja. Men ellers lige så nem at køre som for eksempel 1,5'eren, altså den helt almindelige Yaris med lidt over 100 uskyldige hestekræfter. Og så er den kan det andet, altså det er en ren Dr. Jekyll og Mr. Hyde, det her, altså hvor du kan sætte den op til at køre fuldstændig rappelende, vanvittigt, præcist, sindssygt underholdende, som noget af det sjoveste, jeg har kørt i lang tid, og så alligevel kunne trisse rundt i en hverdagsbil. Det er absolut fantastisk. Det må jeg bare sige. Sindssygt godt gjort, og Toyota, der vil lave sjovere biler, jamen altså, det lykkedes så fænomenalt med den her. Altså, adgangen til så meget sjov, som er i den her, det er bare sjældent i en gadebil, og i en, ja, i det hele taget lille bil som den her, og ikke en rigtig sportsvogn som en Porsche Boxster for eksempel. Men ja, prislejet, det vil jo gøre, at det her, det bliver for de rene entusiaster. Men hold nu op, hvor får de bare en fest, og hvor er jeg vildt misundelig, fordi det her er bare fantastisk sjovt.